Odense Kommune er landets tredje største kommune. Kommunen styres af magistraten og byrådet med borgmesteren i spidsen. I Odense er kommunen opdelt i 5 magistratsafdelinger, der ledes af hver sin rådmand. Odense Bytrafik hører sammen med de øvrige kommunale værker under magistratens 5. afdeling, som har sit hovedsæde her på Klosterbakken. Odense Bytrafiks adresse er station 1 på Sønder Boulevard 39 og station 2 på Munkebjergvej 130. Station 2 er under opbygning i allerede eksisterende lokaler, og her vil i de kommende år blive indrettet en moderne busstation. Desuden er bytrafikken kontor for løn- og kortregnskab med mere på Sønder Boulevard 232. Trafikchefen er den ansvarlige leder, og på stationerne er det trafikinspektøren, der i samarbejde med de øvrige overordnede leder arbejdet. Godmorgen og velkommen til Bytrafikkens 5. og dette års sidste samarbejdsudvalgsmøde. Bytrafikkens samarbejdsudvalg mødes med passen mellemrum. Trafikchefen informerer om driften, og de faste arbejdsgrupper aflægger beretning om deres virke siden sidste møde. Som sædvanligt med godkendelse af referatet fra sidste møde, det er fra den 22.9. Punkt 2 er orientering ved undertegnet. Punkt 3 omhandler station 2. Det kender vi jo også. Punkt 4 er den normale gennemgang med en orientering fra de forskellige udvalg. Punkt 5 vedrører langtidsledige. Og punkt 6 eventuelt. Herefter vil jeg give ordet til næstformanden. Ja, godmorgen. Velkommen til trafikmøde. Det kan for eksempel være trafikgruppen under trafikinspektørens eller værkstedsgruppen under værkmesterens ledelse. Godkendelse af referat fra sidste møde. Hvis du er tekniker eller kontoruddannet, ligner denne arbejdsplads som mange andre. Men er du chauffør, er der en lang række funktioner, der er anderledes end dem, du hidtil har mødt. Men dem vender vi tilbage til. Odense er en gammel by. Allerede omkring år 1335 fik den sine byprivilegier, eller som det senere kom til at hedde, købstadsrettigheder. Det var dog først i begyndelsen af vort århundrede, at behovet for kollektiv trafik opstod. Flakhaven var i 1911 et fredeligt sted, sammenlignet med en travl efterårsmorgen i 1983. I 1952 forsvandt sporvognene, i 1959 trolleybusserne, og i 1970 kom kommunesammenlægningen, der blandt andet medførte, at det blev muligt at etablere det linjenet, vi kender i dag. Ved din ansættelse modtager du personalehåndbogen. Den giver oplysninger om Odense Kommune, om samarbejde, om sikkerhed og om den afdeling, du ansættes under. Sporvejenes Idrætsforening byder også den nye medarbejder velkommen. Som det fremgår af navnet, er det en gammel forening, men den har forstået at følge med tiden med tilbud i mange forskellige discipliner. Tilsvarende foreninger findes ved trafikselskaberne i Aarhus og København, og medlemmerne herfra mødes hvert år med vores egne i landsstævner med konkurrencer og kammeratligt samvær. Vi håber, din ansættelse vil blive til glæde både for dig selv og for os. Vi byder dig velkommen.
Den nyansatte chauffør skal på skolebænken, inden han slippes løs i den odenseanske trafik. Han skal lære takst- og billetsystemer at kende, så han kan betjene passagererne på den rigtige måde. Det er også vigtigt, at han kender linjenettet ud og ind, så han kan oplyse om omstigningsforhold og meget andet. En bybus er et kostbart stykke værktøj. Prisen er i dag omkring 1 million kroner, og det er derfor særdeles vigtigt, at den bliver betjent korrekt. Værkstedet vedligeholder alle vitale dele, men det er chaufføren, der rapporterer om fejl, så de kan blive rettet. Det er også chaufførens ansvar, at såvel varme som ventilation er indstillet efter årstid og vejrlig. Bussen er i fronten forsynet med et varme- og ventilationsanlæg, en såkaldt klimator. Gennem åbningen ved et strømmer frisk luft ind over varmeveksleren, dels til frontruden, dels til chaufførplads og passagerkabine. Luftstrømmen øges, hvis blæsermotoren startes. Lukkes åbningen ved 2 til passagerkabinen, ledes luftstrømmen udelukkende mod frontruden. Lukkes åbningen ved 3 tager klimatoren udelukkende luft fra passagerkabinen og opvarmer den. I denne stilling skal blæsermotoren være i gang. Lukkes åbningen ved 2, strømmer den opvarmede kabineluft kun mod frontruden. Stilles spjældet ved 3 i midterstilling, deles den indstrømmende luft mellem frontrude og passagerkabine. Udover klimatoren er der 2 varmeblæsere i passagerkabinen, som bør anvendes på kolde dage under kørslen. Når bussen holder stille, vil de meget hurtigt blæse kold luft ind. Sluk dem under ophold ved endestationer og lignende. Billetmaskinen udsteder billetter med en times gyldighed. Den stilles frem hvert kvarter med tryk på en knap. Selve udstedelsen sker elektrisk, men svigter strømmen, kan maskinen betjenes manuelt. Opstår der en rent mekanisk fejl, anvendes blokken med kontrolbilletter, som altid findes i bussen. Husk at anføre begyndelses- og slutnummer på kørelisten, hvis blokken har været i brug. Hvis man bor i Tokyo, får man udleveret et helt lille kunstværk, når man skal stige om. I Odense har man anderledes beskedne omstigningsbilletter, men denne enkle billet opfylder sit formål. Den viser dato og afstigningsklokkeslæt. Til betjening af publikum er busserne forsynet med pengebøsse og vekselautomat. Bøssepladen skal holdes fri for mønter, så man kan kontrollere betalingen, og automatfejl skal rapporteres, så de kan blive rettet. Før man kører ud fra stationerne, er der afsat tid til at afprøve bussens betjeningsapparater. Varmeslangerne kobles fra, og der sættes trykluft til bussen. Det sparer dieselolie til oppumpning, og det er miljøvenligt over for de omkringboende. Nu kan vi så starte med mindst mulig støj. Bemærk, at man træder ikke på speederen, mens man bakker. Det er en god regel at slå blinkeren til under bakning. Det betyder i denne forbindelse, jeg bakker. Blokeringsventilen er en ekstra sikkerhedsforanstaltning.
Den smækker til og forhindrer dig i at køre, når du løsner håndbremsen, hvis bremsetrykket er for lavt, eller hvis der er strømsvigt til dele, som er vigtige for sikkerhed. Når bussen afleveres efter endt brug, tilkobles den igen varmesystemet. Taglemmen lukkes, så regn eller sne ikke kan trænge ind i bussen, mens den holder på pladsen. Det er den vagthavende trafikmester, der er den daglige leder. Det er til ham, du skal rette henvendelse, hvis du har spørgsmål om tjenesteforhold, fridage, ferie, sygdom, overarbejde og lignende. Men uden papir går det ikke. Naturligvis er overenskomsten vigtig, men chaufføren møder under sit arbejde mange andre papirer, som han må kende værdien af og betydningen af. Lad os gå dem igennem. Tjenestetavlerne giver oplysninger om tjenestenummer og fridage. Den øverste vandrette kolonne viser tjenestenummer, næste kolonne, chaufførnummer. De lodrette kolonner viser yderst til venstre dato og ugedag, og derefter igen chaufførnummer. For at undgå gentagelse af de enkelte chaufførnummer hver dag, er numrene erstattet af en skrå streg perioden igennem. Lad os følge chaufførnummer 283. Til eksempel kan vi se, at han den 13. har tjeneste 410. Tjenestenummer er anført i øverste kolonne. At tjenesten begynder med et firtal, fortæller os, at den køres på linje 4. Faste chauffører er anført på tavlerne med blæk, mens chauffører uden fast tjeneste er anført med blyant. Vi ser, at chauffør nummer 511, den 19. har tjeneste 411. Men kan også se, at det egentlig er chauffør 283 tjeneste. Han har imidlertid fri, og derfor er hans nummer ført ud i rubrikken for tjenestefrihed. Tavler med blandede tjenester afviger i opbygningen. Tjenestenummerne viser, at de køres på alle linjer, og tavlernes hovedtilkendegiver, at de er anderledes på lørdage og søndage end på de øvrige ugedage. Vi ser, at et T er en orientering om en tidlig tjeneste. At anførte klokkeslæt betyder overtid. At røde tjenester er søndagstjenester, at grønne er lørdagstjenester, mens sorte tal står for øvrige hverdag. Endelig bør man vide, at et kryds betyder fridag. C betyder, at man kan finde eller se sit tjenestenummer et andet sted på tjenestefordelingen. Koderne i planernes højre side er oplysninger om eventuel tjenestefrihed til brug for lønningskontoret. Bemærk, at på lister for blandede tjenester står fredag, lørdag og søndagstjenester i samme lodrette kolonne. Pilene viser, at selvom tjenesterne står i samme kolonne, hedder de ikke det samme. Det fremgår inddelingen øverst på listen. Fredag hedder tjenesten 229, lørdag er en fridag og søndag hedder den 223. Tjenestens begyndelses- og sluttid samt afløsningssted findes i den udleverede tjenesteplan. H står for hverdagstjenester, mens L-S står for lørdag-søndagstjenester. Var det svært? Ja, det er det også. Men spørg den vagthavende trafikmester til råds, hvis du kommer i tvivl. Før du kører ud med en bus, får du udleveret en vogntursstabel. Den fortæller dig, hvor du skal begynde og på, hvilke klokkeslæt du skal afgå. Endestationerne er særligt fremhævet. Her er det endestationerne på linje 4. Sammen med tabellen udleveres en køreliste. Herpå anføres afgangstiderne fra endestationerne i dagens løb. Inden udkørsel anføres busnummer og bøssenummer samt afgangsklokkeslæt. Endvidere aflæses og noteres billetmaskinens første billetnummer. Så frem til en passager ved en fejltagelse lægger for meget i bøssen, skriver du hans navn og adresse i den dertil beregnede rubrik og udbetaler beløbet fra tasken.
Vi gentager lige de enkelte rubrikker. Kører du ekstra vogn, udfylder du i løbet af dagen rubrikkerne for busnummer og passagertælling. De fleste chauffører har fridag hver 6. dag, og ferieplanen må derfor følge dette mønster. I løbet af 6 år gennemløber man de opstillede perioder, og det 7. år begynder man forfra. Ved ansættelsen respekteres eventuelt planlagt ferie for den første sommer, men herefter indpasses man så snart som muligt i et feriehold. Hører man for eksempel til hold 4, ser ferieforløbet således ud, i det ferien altid starter og slutter med en fridag. Ved indtruffen sygdom lægger bytrafikken vægt på at få besked snarest muligt og altid før tjenestens begyndelse. Man skal melde sig rask senest kl. 15 dagen før arbejdets genoptagelse. Sygemelding udfyldes af vagthavende trafikmester. Har du haft overarbejde, udfylder du et arbejdskort, der kan se sådan ud. Har du haft uheld, skal du samme dag udfylde og indlevere en skadesrapport til trafikkontoret. Den skal indeholde så fyldige oplysninger, at vort forsikringsselskab ud fra den kan tage stilling til erstatningsansvaret. Til passagerer, som er kommet afsted uden penge, udstedes en skyldpose. Passageren skal selv udfylde kuponen, som afleveres til chaufføren, der bringer den videre til trafikkontoret. Får en passager for lidt penge tilbage ved veksling i automaten, udfyldes godtgørelsesblokken med passagerens navn og adresse, og chaufføren tilbagebetaler differencen fra tasken. Eventuelt kan beløbet udlignes ved betaling i bøssen, men dette skal også anføres på blokken. Ud fra tjenestetavlernes oplysninger tastes de forskellige tillæg for skifteholdsarbejde med mere ind på lister, som danner grundlag for lønudbetalingen. Til chauffører udleveres uniformsgenstande efter nærmere regler, men man skal selv vedligeholde uniformen. Fodtøjet skal være i dæmpede farver, sorte, blå eller grå, og absolut ikke kondisko eller lignende. Bytrafikken råder over et moderne radioanlæg, og der er radio i alle busser. Antennen er anbragt på toppen af den høje sygehusbygning af hensyn til rækkevidden. Her er også anlæggets hovedstation anbragt. Hovedstationen er batteristyret og med oplader, så man vil ikke blive forstyrret af en eventuel strømafbrydelse. Fra hovedstationen transmitteres signalet videre til computeren, som står i forbindelse med monitoren på trafikkontoret. Også computeren er batteristyret. Chaufførerne har forskellige opkaldsmuligheder. Ved opkald vises den valgte tekst på monitoren sammen med bussens nummer. Den vagthavende ekspederer samtalerne i den rækkefølge, de indgår, medmindre der er tale om motorstop eller trafikuheld. Udover de omtalte opkaldsmuligheder kan chaufføren sende en alarm. Hvad sker der, når chaufføren trykker på alarmknap?
I bussen opdager ingen, at der er slået alarm. Bussen er blokeret og kan ikke modtage opkald, men den sender i 60 sekunder alt, hvad der foregår i bussen. Både til trafikkontoret og til alle andre busser. Samtidig starter en båndoptager på trafikkontoret og optager hændelsesforløbet. På trafikkontoret ringer en klokke, og ordet alarm blinker på monitoren. Vagthavende tager mikrotelefonen og oplyser til alle busser, undtagen den alarmgivende, at han har en alarm fra en bus, der efter planen befinder sig på et nærmere angivet sted. Jeg har en alarm fra bus 118. Den skal efter planen befinde sig ved linje 3's endestation ved Vester Boulevard Folkebjergvej, altså i Sanderum. Jeg har ikke kunnet høre uro bussen. Det var bus 118 ved Sanderum. Herefter vil han taste 3x0 på sin telefon og afgive samme melding til alarmcentralen på Politigården. Alarmcentralen? Ja? Ja? Linje Vester Boulevard og Folkebjergvej. Nå, du ved ikke, hvad der er galt derude, så? Vi sender en vogn derude. Ja, højler. Vil du sende 2361 til hjørnet af Vester Boulevard og Holkebjergvej? Der er alarm i en bus, linje 3, og det er på endestationen. Bussen den her 118. Udmærket du. Lad os se nogle episoder, der gav anledning til alarm. En flok unge stiger på bussen. De skubber lidt hårdt til hinanden. Chaufføren følger den bekymrede i spejlet. Han trykker på alarmen. Da politiet ankommer, er de unge væk. En mand forviser en ugyldig billet. Chaufføren beder om betaling, men får et afvisende svar. Han griber manden i armen, men denne slider sig løs og stiger ud. Chaufføren trykker på alarmen. En mand stiger ind af fordøren ved endestationen. Han påstår, at bussen har generet hans kørsel. Han griber chaufføren i brystet og holder sin knyttede hånd op foran ham. Chaufføren trykker på alarmknappen. Ved endestationen bliver to mænd siddende, indtil de øvrige passagerer er væk. Derpå går de frem til chaufføren. Den ene holder hånden i lommen, mens han siger, så er det pengene, og du holder fingrene fra alarmen. Chaufføren trykker på alarmen. Busserne er en i øjenfaldende del af gadebilledet.
Det er derfor særdeles vigtigt, at der køres korrekt og hensynsfuldt. Både af hensyn til den øvrige trafik, men også til passagererne. For at betjene passagererne bedst muligt, er der indsat en lang række ekstra busser i morgentrafikken. Dette bevirker, at det kan knibe med pladsen i centrum ved de store korrespondanceklokkeslæt, for eksempel klokken 06.35. Det kan være nødvendigt at holde i to rækker for at få plads, men det er ikke nødvendigt at holde, så man spærrer fodgængerovergangen. Ved afgangstid kan det være fristende blot at følge med over ved lyskrydsene. Men det er og bliver ulovligt, og man kan være forvisset om, at det bliver bemærket af de øvrige trafikanter. Også ved banegården er der et stort busbehov op til klokken 8. Læg mærke til, at det er vigtigt, at den først ankommende bus kører helt frem, så de efterfølgende kan komme på plads. Elever til byens forskellige skoler og læreanstalter udgør en stor del af passagererne. Bemærk igen følgerne af, at den først ankommende bus ikke kører så langt frem, at de efterfølgende kan komme på plads. Risikoen for færdselsuheld er langt større, når en bus tvinges til at holde i venteposition, fordi der ikke er plads ved stoppestedet. Det er vigtigt for os, at andre trafikanter oplever bussen som noget positivt. Ej, hvad nu det? Han krydser flere vognbaner og en fodgængerovergang, uden at tage hensyn til andre bilister og fodgængere. Det er ikke så vigtigt at holde på sin ret. Det er vigtigere at være medvirkende til, at trafikken glider. Andre trafikanter føler sig sikre på, at buschaufføren tager hensyn til dem, også i situationer som denne. Til en god betjening hører også en klar og tydelig annoncering af stoppestederne. Bemærk, at chaufføren holder bøssepladen fri for mønter, så han hele tiden kan kontrollere betalingen. Chaufføren gør sig umage for at placere bussen, så passagererne uden vanskelighed kan stige ind. Det hænder, at en passager tankeløst placerer sig, så udstigningen generes. Der er mange måder, hvorpå man kan gøre ham opmærksom på, at han står i vejen. De fleste er forkerte. Ved afløsning skal man være på afløsningsstedet i god tid. Så er det hele taget for, at afløsning finder sted på en måde, så bussen kan afgå til fastsat tid. Bytrafikken har ganske bestemte regler for befordring af klapvogn. Reglerne er aftrykt i køreplanen, og i busserne angiver et skilt, at klapvognene skal være sammenklappet under kørslen. Vi ser helst, at vognen er sammenklappet, når bussen ankommer til stoppestedet, men det kan være svært for en mor, der skal holde styr på et par børn. I det hele taget oplever vores passagerer ikke disse bestemmelser som værende publikumsvenlige. Under kørslen skal man bevæge sig op til chaufføren, vise kort eller betale, og samtidig træffe aftale om udstigningssted. Udstigning skal nemlig foregå af bagdøren.
så man må jo håbe, at chaufføren husker at standse og at åbne bagdøren for at udstige. Det forekommer, at en passager lægger for mange penge i bøssen. Mod at få den pågældendes navn, betaler vi omgående tilbage af taskebeholdningen. Også automaten kan svigte, men her er det godtgørelsesblokken, vi skriver på. Automaterne har jo deres eget regnskab. En jævn og behagelig kørsel opfattes positivt af passagererne. Lyt efter motorlyden, og læg mærke til, hvordan chaufføren placerer bussen og afpasser kørslen efter trafiklysene. Odense bytrafik kører mange millioner kilometer hvert år, og busserne er et af de sikreste befordringsmidler, vi har. I 1980 kørte vi 5,2 millioner kilometer for 27,5 millioner passagerer. Hver passager blev gennemsnitligt befordret 4,6 kilometer. Da vi har ca. 20 personskader per år, fordelt på 126,5 millioner passagerkilometer, svarer det til 16 personskader per 100 millioner personkilometer. Risikoen for at komme til skade er 7 gange større i en personbil end i en bus. Det har trafikmedicinerne ved Odense sygehus regnet ud. I bogen om busulykker belyser man de 127 personskader, der har været i Odense i femåret 1976-80. Godt 75% af de tilskadekomne er kvinder, og ældre kvinder er særligt udsatte. Vi kender alle et handicap, når vi møder det, eller gør vi? Dette er også et handicap. Og dette. En del af de behandlede skader opstår inde i bussen, oftest ved opbremsninger. Ved at interviewe 96 af de tilskadekomne, har man fået fastlagt deres placering i bussen og deres ærne på uheldstidspunktet. Det har også været muligt at fastlægge tidspunktet time, dag og måned. Ser vi på døgnets timer, kan vi konstatere, at tidsrummet fra kl. 10 til 12 og 14 til 16 er de farlige tidspunkter med ca. 24% af skaderne. Den farligste dag er mandag med 23%,
men også onsdag og fredag ligger højt med 19% og 18%. Den farligste måned er oktober, hvor det dårlige føre sætter ind, men også februar og december er farlige måneder. Undersøgelserne viser altså, at visse persongrupper er særligt udsatte for at komme til skade. En typisk risikoperson er en dame på ca. 70 år, og hun er særligt udsat for uheld, hvis hun medbringer stok, indkøbsvogn, bærepose eller anden bagage. Risikoen for tilskadekomst stiger yderligere, hvis hun vælger at handle i myldretiden på de farligste dage. Hun ved det ikke selv, men nu ved du det. Tag særlige hensyn til hende. På landsplan har trafikmedicinerne behandlet en række dødsulykker, hvor en bus har været involveret. En bus kan både være en skolebus, en rutebil. Eller en bybus. Pas nu på. Ja, denne gang gik det jo godt. Men lad os nu se på en tilsvarende sag, men med dødelig udgang. I denne sag er det et sammentræf af færdselsfejl, der forårsager en dødsulykke. En bilist parkerer ulovligt i en kurve. En overhalende bus overskrider dobbeltstriben. En modgående bilist med høj fart ligger ligeledes i en overhaling, men lovligt. Han kolliderer voldsomt med bussen og bliver dræbt på stedet. En bus, som vil standse bag en anden bus ved en terminal, kommer kørende med påfaldende høj fart. Da chaufføren ikke kan nå at standse, vælger han at køre op over fortovskanten, men rammer herved en ældre fodgænger, som bliver dræbt. Chaufføren mener, at hans træsko muligvis har kildet sig fast mellem speeder og fodbremse. Træsko er ikke hensigtsmæssigt fodtøj til buskørsel. En cyklende kvinde, som overhaler en bus højre arm, kommer i klemme ved bussens højre sving, falder ind under bussen og bliver dræbt. Årsagen tilskrives blandt andet dårligt udsyn direkte til højre. En bus, som skal svinge til højre, afventer grønt lys. To børn kører på cykelstien frem for grønt lys, ubemærket af chaufføren. Det ene barn, en dreng på 7 år, vælter ind under bussen og bliver dræbt af baghjulet. Bemærket udsynet ville have været endnu bedre, hvis bussen havde holdt parallelt med cykelstien. Sidespejlet på vores bybusser skal indstilles rigtigt, sådan at man samtidig kan se overkanten af bagdørene og højre forhjul. I fordøren er der glasruder helt til underkanten. Pas nu på ham der. Ja, selv den bedst indrettede bus kan komme i en sådan situation på grund af manglende agt på gearhjulet. Efteruddannelse af buschauffører foregår på specialarbejderskolen. I hold på 12 chauffører ad gangen tages man ind på kurser af en uges varighed. Hvor man så først
må dreje til højre ved næste kryds. Det er gavnligt at få opfrisket sin teoretiske viden om skiltning og vejovermærkning. Busserne er alle forsynet med en effektiv ildslukker. Alle chauffører må lynhurtigt kunne slukke en bilbrand, både i eget og i andres køretøj. Og kun ved selv at have ildslukkeren i hånden, bliver man fortrolig med den. Hvis jeg har sådan en brandbøjle som den her, der er sikringen af her. Sådan. Og så får slangen anbragt her mod flammerne, og så trykker vi en gang. Og så er slukket. Ja, der er ordentligt skudt og gennem der. Vi har i jeres busser, den type her også, i nogle af busserne, en indgangsforseelse, kan vi sige. Vi fjerner slitten der, sørger for, at hullet vender hen imod det brændende sted, og så gør man jo bare sådan her. Og så kan den ikke stoppe igen. Lige snart man gør sådan der, så holder den op, og den kan ikke igen. Kan I huske, jeg har forklaret jer om spændingsgraden? Hvilket nummer i spændingsgraden skal vi holde på rette din? Det snakker vi. Nej, men det gør vi nu. Men jeg vidste jeres spændingsskalaen, og hvordan kunne vi bruge den på rette? Førerstolen indtager en central placering i chaufførens hverdag. Rygproblemer kan gå hen og blive en erhvervssygdom, hvis de ikke bliver klaret i tide. Mange chauffører sidder forkert uden at vide det. Men bevægelsespædagogen retter på sædestillingen og får gennem sin undervisning chaufførerne til at blive opmærksomme på egne fejl. Ja, skuldrene og hændernes greb er forholdsvis afslappet. Vi siger, at du holder på en 2-3 stykker. Ja. Nu står jeg her og skal putte pengene i. Hvordan vil du så kommunikere med mig uden at få vridninger i din ryg? Hvor meget skal vi dreje? Hvor meget skal vi dreje, synes du? Sådan en kvart. Vi kan jo ikke give dig nogle længere ben, så må vi jo prøve at indrette sædet lidt efter mulighederne. Ja. Ja, det er fint. Ja. Er det ikke for store til dig, de træsko? Man kan også få en bemærkning om hensigtsmæssigt fodtøj. Du holder aldrig rigtig greb, holder du sådan? Det gør jeg. Ja. Så, men også sådan, jeg drejer for ud sådan. Hvorfor gør du det? Det gør jeg. Det er det. Og nogen, de bruger pegefingeren. Ja, det gør jeg. Det er rigtigt. Ja, det gør jeg. Hvad opnår vi det lille, lette tryk der? Det føles jævnt. Ja. Det er en jævn regning. Det er en jævn regning. Skal gøre sådan. Fuldstændig rigtigt. Ja. Ja, det er en jævn, og det er en glidende bevægelse. Du skal regne med, det er levende mennesker, du er med. Ja, ja. Så markerer du på den måde. Ja, helt enig. Skolen råder over et køreteknisk anlæg, og erhvervschauffører, heriblandt buschauffører, får under et 2-dages ophold lejlighed til at efterprøve deres egen kunde i det køretøj, de betjener til hverdag. Under forskellige hastigheder opøver man på glat bane opbremsning, undvigemanøvre og standsning. Det er vigtigt at vide, at maksimal bremseeffekt opnås lige før hjulene blokerer. Mens man undviger, slippes bremsen. Man kan ikke bremse og styre på én gang. Kører man for hurtigt, opnår man efterhånden en vis rutine som keglerejser. Samme øvelser gentages på robanen. Teknikken er anderledes, for nu kan man øge sit bremsetryk, inden blokeringsgrænsen nås, og herved nedbringe bremslængden. Slalomkørsel på robane skal vise noget om køretøjets manøvredygtighed og om chaufførens evne til at placere bussen.
Øvelsen slutter med en dobbelt undvigmanøvre. Det er en barsk oplevelse for en anden trafikant, at møde en bus, der kommer kørende på tværs. Det beror udelukkende på buschaufførens teknik og koldblodighed, om uheld skal undgås. Derfor er det nødvendigt at få efterprøvet sin kunde under forhold som disse. Ved du hvad, Egon? Nu skal vi så prøve at køre den anden vej. Op ad bakken. Kører man den modsatte vej, er der mulighed for at afprøve teknikken bag igangsætning på glat bakke. Og så bremser du. Og sæt i gang igen. Og hold. Og så prøver vi at sætte i gang, kom. Prøv lige at give lidt til andre, så får hjulene til at spænde lidt, kom. Læg mærke til, at så snart hjulene slipper grebet ved for meget gasgivning, skrider bussen tilbage, også selvom man bremser. Til slut afprøver man chaufførens reaktionsevne. Et par kolleger trækker en kegle væk, når bussen ved en given hastighed passerer et fastsat mærke. Bussen skal manøvreres gennem det fremkommende hul, og der er ikke lang betænkningstid. Den kollektive trafik omfatter både tog, rutebiler og busser. Også færgerne indgår i systemet, men i Odense Kommune er det Odense Bytrafik, der med sine 130 busser danner rygraden i trafikbilledet.
Bytrafikkens linjenet er 160 km langt, og det dækker de bymæssige bebyggelser i kommunen. Det er Odense Kommunes mål, at der skal være befordring inden for en rimelig afstand til alle, der ønsker det. Linjenettet består af 7 buslinjer, der indeholder så mange forgreninger, at man også dækker bebyggelser i kommunens yderkanter. Bybusserne kører hver dag fra tidlig morgen til midnat. Der skal 320 chauffører til at klare denne opgave, og hvert år går der 30 millioner passagerer gennem bybusserne. Det vil sige, at hver eneste borger kører gennemsnitligt 176 ture om året. Hver dag må ca. 60 chauffører og en trafikmester stå meget tidligt op. Busser til at køre vores chauffør her på arbejde, så den daglige motion er ikke noget problem. På stationen modtager han sine vognpapirer og køber veksleposer til publikum. Opslagstavlen indeholder de sidste nyheder. For eksempel kan der være omkørsler eller flytning af stoppesteder på grund af vejarbejde. Bussen er tilkoblet et varmesystem, så den aldrig er kold, og vinduerne er derfor aldrig dukket eller til indfødt. Det har noget med sikkerhed at gøre. Bussens betjeningsapparater afprøves hver eneste dag, inden den kører ud af stationen. Thank you.
Cyklister hører til de såkaldte bløde trafikanter. Læg mærke til, at chaufføren venter med blinklyset, indtil cyklisterne er kommet forbi, for ikke at gøre dem nervøse. Bebyggelse skal andre trafikanter lade bussen slippe ud i trafikken. Hvor Odense-skiltet er overstreget, ophører den bymæssige bebyggelse og hermed også retten til udsving. Køber man et netkort, kan man frit køre overalt i kommunen med tog, rutebiler, offentlige skolebusser og bybusser. Man kan også blive sejlet over kanalen med sigefærge. Kortet skal fornyes i et af vores kortsalgssteder hver måned. Folkeårige elitepensionister får endda rabat. God tid til det, og gør man sig lidt ulejlighed, er der gode muligheder for en udflugt i Odense Kommune. Der er mange spændende ting at se på i lufthavnen, men lad os tage en tur med linje 5. Skifter til linje 7 her ved Smedebakken og kører over Tarp og på bro. Skifter vi til DSB, til Fruens Bøge, Hjallese og Højby. Offentlige skolebus til Davin. Thank you.
Tilbage ved Tingkærsbroen skifter vi til rutebilen, der bringer os ind til centrum. Alt dette og meget mere, og kun med netkortet som rejselinje. Chaufførerne må være dus med billetsystemet, og Odense Bytrafik har derfor taget moderne undervisningsmetoder i anvendelse. Alle slags kort og billetter vises på lysbilleder, og en ledsagende tekst fortæller om de forskellige former for rejsende. Alle chauffører har en oversigt over billetsystemet. Så kan de altid slå efter, hvis de er i tvivl. Bag kulisserne foregår der hver dag et stort vedligeholdelse- og reparationsarbejde. Det er en forudsætning for et præcist virkende trafiksystem og med sikkerheden i højsædet. Grundig rengøring af undervognen er nødvendig. Så kan teknikerne kontrollere de dele, hvoraf også sikkerheden er afhængig. En sådan inspektion af alle vitale dele foretages for hver 8.000 km. På eftersynsværkstedet foretages olieskift for motor, gearkasse og differentiale. Der efterses for utætheder, og de bevægelige dele smøres. Bremser justeres, og alt efterspilles. På dækmønstret kan man se, om sporingen er i orden, eller om et dæk skal skiftes ud. I vognen efterses sæder og døre, og gulvbelægningen gennemgås nøje af hensyn til passagerens sikkerhed. Udvendigt kontrolleres vindspejlsvæsker og vasker, spejlarme justeres og blinklys afprøves. Når prøvekørselen er afsluttet, afleveres bussen til indvendig rengøring. Fra disse eftersyn kan bussen køres direkte til syn, i Justitsministeriets synshal, hvis man ønsker det. Også om natten foregår en lettere rengøring af busserne. Pengebøsser og automatrør skiftes, og busserne vaskes. Straks om morgenen transporteres pengene til tømning, sortering og optælling. Pengebøsserne tømmes klokken 8. To medarbejdere låser op med uleverede nøgler, og pengene tømmes i kasser, der ruller videre til sortering. Herfra går mønterne videre til tællemaskinerne, hvorfra de intenderede stykke går videre til banken. En del af pengene fyldes i væskeposer til chaufførerne. Alle busser er forsynet med radio. Chaufføren og trafikkontoret kan tale sammen, uden at andre busser kan aflytte samtalen. Tilsynet med trafikken varetages af trafikmesterne. De medbringer en transportabel radio, hvor de kan høre samtaler, der går til og fra trafikkontoret. Radiostationen kan anbringes i en holder i inspektionsvognen, og trafikkontoret modtager opkaldene på skærmen og ekspederer dem i den rækkefølge, de indgår. Information er et vigtigt led i et trafikselskab. Køreplanen er et selvfølgeligt led i denne information. Den skal være let at få fat i og fås derfor på busser, i kortsalgssteder og i en lang række institutioner. Også stoppestederne er en del af informationssystemet. Der er 800 stoppesteder, og på de fleste er der opsat afgangstavler. Trafikkontoret er bemandet hele trafikdøgnet. Den vagthavende kender systemet ned til mindste detalje, og vil altid være i stand til at rådgive om trafikforhold og omstigningsmuligheder. Også turistkontoret kan give oplysninger om den kollektive trafik, og her kan man købe det fordelagtige turistkort, der giver fri kørsel i et døgn. Henvender man sig i kommuneinformation,
kan man få alle oplysninger om Odense Kommune, også om Odense Bytrafik. Her kan man også få en kopi af tiderne på sit eget stoppested, og hvis man indsender frankeret svarkuvert, sender de den gerne. Kommer man med tog til Odense, kan man anvende informationstavlen i banegårdshallen. Den fortæller om stoppestedernes beliggenhed og om buslinjernes endestationer. Kommunal orientering udgives af Odense Kommune. Den indeholder vigtige ting, som borgerne bør vide. Også køreplansændringer, linjeudvidelser og lignende. Gennem bussens højtaleranlæg gives den løbende højaktuelle information. Her får man at vide, hvor man befinder sig og om omstigningsmuligheder. En hver kommune af en vis størrelse må have et tilbud til borgerne af kollektivtrafik. I Odense har man været tidligt med. Man har både haft sporvogne og troljebusser, men er nu i alt fald indtil videre blevet stående ved dieselbusser. Vi har med denne film vil give dem et lille indblik i, hvad der foregår bag kulisserne. Vi håber, de har fået en fornemmelse af, at busserne også kan benyttes til andet end den daglige tur mellem hjem og arbejdssted. God tur med Odense Bytrafik.